Der skal fanges krebs, og det bliver en våd affære i Gustav og Linse på udebane om lidt. Og så bliver der lidt mere action over feltet. Jet Li har hovedrollen i martial arts-filmen Fearless kl. 22. Hos Viasat. Fordi vi elsker sport. Programmet kan ses uden briller og linser. Menira ønsker god fornøjelse. Kampklar til hele ugen i Kvickly. Vi holder åbent hver dag. Nu på søndag kan du for eksempel få Coop pålæg frit valg 10 kroner. Kvickly. Frihed til at vælge. Intersport er din indgang til stærke tilbud. Spar 150 kroner på dette fitnesscenter for Reebok. Du får top og tights for kun 399,95. Intersport. Sport to the people. Nu har Bilka åbent alle dage fra 8 til 22, også i weekenden. Og fra søndag kan du få en hel side ribbensteg til kun 15,95 per halv kilo. Eller hvad med en 20-pakke øl eller sodavand, frit valg 79 kroner. Og husk, at køen er afskaffet i Bilka, så der maks er to foran dig. RoxyPalace.dk. Hele Danmarks casino på nettet. Spil de bedste spilautomater som Tomb Raider, Thunderstruck og Hitman. Prøv i dag at få 50 kroner at spille for. Du behøver ikke indsætte penge. RoxyPalace.dk. Så er der endelig fødselsdag i Føtex. De flyver rundt med tilbud, latterdum. Se dem alle sammen i avisen. For eksempel en pakke Libor bukser bliver for kun 79 kroner. Ja, du er det rigtigt, gælder kun søndag. Føtex er sej, vi gør mere for dig. Så der galafest. Det er nemlig det, der er, og det fejrer vi med dansk ovnklar svinekamp på tilbud til kun 17,95 per halve kilo. Vi har også Flensted ovnklar kartofler på frost. 3 poser til kun 20 kroner. Det er galaslutspurt, og det er super bedst. I Skoringen vil vi simpelthen vide, hvorfor der bliver solgt flest sko til kvinder, når nu vi giver din skostørrelse i rabat. Altså, da jeg så hende her, tænkte jeg bare, det er lige dig og mig. Og så fik jeg et par mere med ordentligt købet. Og så prøv lige at tjekke den her. Det er til min mand. Der er meget at spare lige nu i Skoringen. Torsdag, fredag og lørdag får du nemlig din skostørrelse i rabat på udvalgte modeller. Meget mere med hjem fra den nye Rema 1000 avis. Mor okse eller hønsekødssuppe 12 kroner. Biotex 20 kroner. Pizza topping 6 kroner. Tuborg eller Carlsberg 4 kroner. 2 kilo danske gulerødder 5 kroner. Tilbudene gælder fra søndag. Ej Rema. Nu over 285.000 downloads. Det er meget mere discount. Han var ubesejret. Men en nådesløs hævn ødelagde alt. Baseret på en sand historie. Fredagsfilmen Fearless i aften kl. 22 på TV3. Nyskilte Katja bruger alle sine penge på børnene. Hvorfor er det så vigtigt for dig at give dine piger så mange ting? Jeg er sikkert ikke klar over det. Jeg synes, det er forrygt, at jeg er så uansvarlig. Luksusfælden tirsdag kl. 20 på TV3 og på viaplay.dk. Jeg var i gang med at lave en pokerportal, ja. Så kunne jeg godt tænke mig at bruge dig en lille smule. Altså, jeg ved ikke så meget om poker, andet end at man kan bestemme hinanden hjem eller sådan noget, tror jeg. Jeg kan ikke gøre for det! Nu skal du bare skrive mit liv af i går! Mænd er vel egentlig også præmenstruelle, så lugter de af en must. Amalie, vi går lige til bedet. Jeg har set det der. Kan jeg ikke få sådan noget, hvor man skal gå i kirken og feje? Amalies Verden, ny sæson, premiere mandag den 15. oktober på TV3 og på viaplay.dk. Jeg modtager en masse brev om, at han vil gerne have mig tilbage. Der er lige blevet ringet på dørtelefonen. TV3's nye programserie for fuldt går tæt på fænomenet stalking. Der er flere, der har set, at han har været rundt om min blog flere gange. Og han kan finde på at true min familie. Vi vil bare have det her forfølgeri stopper. Jeg har jo ikke gjort noget, mand. Vi kan ikke bruge os selv, at ham i håndjern med. Men han vil komme ud og klippe fingrene af mig. Du er det, vi kalder en stalker. Det kan ikke være ham. For fuldt tirsdag kl. 21 på TV3 og på Viaplay.dk.
Glæd dig til at se Jason Segel fra How I Met Your Mother her i weekenden. Se ham i hovedrollen i komedien Forgetting Sarah Marshall søndag kl. 21 her på TV3. Du kan også få dig et godt grin lige nu. Gustav ender i en skovsø her i Gustav og Linse på Udebane.